Hej YouTube! Så er vi tilbage med GTA IV part 6. Det her, og nu er Markus i gang med helikopterrace. Og han er i gang med sidste runde. Ja. Han er ikke så god, som I ser. Til at styre en helikopter. Ja, jeg er bedre, bare så I ved det. Jeg er mega owneren. Julian bliver simpelthen er dårligere. Markus, hold nu kæft. Det der, du var så irriterende. Come on. Jo, så kom. Markus, du kan jo ikke finde ud af det, men hvis du så mig, så ville jeg være meget bedre. Okay, jeg vil prøve at lande på vandet. Det kan man ikke, Markus. Lad nu være med det der pjat. Du er faktisk i gang med en race. Nej, du er faktisk kun i gang med første lap. Og du ligger på sidste pladsen. Jo, du skal flyve hen i de der gule ting. Du er dårlig. Du siger hele tiden. Jamen, hvad er det, du siger til mig? Hvorfor flyver du ind i den? Det står og kigger ud i det. Trekant. Du kan ikke trekant! Jo, du kunne. Jeg tror det ikke noget. Åh, hvor er jeg dårlig. Men det er helikoptervis. Alting kan ske. Alting kan ske. Hvor? Julia, den her helikopter, den er totalt svært. Nej, den er let. Markus, kom nu. Den er mega let, det er bare fordi du flyver sådan. Hvor er det, jeg lige laver? Igen? Nej, kryds. Jeg lever. Nej, det skal du ikke. Du skal ikke leve. Og rundt nu, rundt. Ja, kryds. Rundt, kryds. Hey, skal vi prøve bådrace? Det er faktisk min tur, Markus. Nu skal vi prøve båd. Det finder du ud af lige om lidt. Her, Markus, du tager lige over. Ja, det er nok altså. Og sæt den op. Så vil jeg også have min egen mobil med. Markus, lad mig være. Markus, lad mig være. Hvad er der galt? Helt ærligt, jeg ligger mig bare ned. Ja, så se, om jeg kan se faktisk. Okay. GTA Race. Okay.
ja, seriøst. Så tror jeg bare Lamborghini, var Markus? Markus holdt den rigtigt. Okay, så det tog han så også. Hey! Hvad laver du? I'm sorry. Hvor griner du har bil. Jeg prøver at reparere den. Nå, han holder stille og venter på mig. Nå, så han skyder mig. Så er det her ikke alligevel. Jeg tror, det var race. Det er det også. Nå, nu ved jeg, hvad det er for en slags race. Hvor man må skyde hinanden. Han stod bare derinde. No. Han gik også ud. Vinder bare. Nu lægger jeg den første. Og det her er bare en race-test. Nej, ikke en test. Jo, vi tester alle de der ting, man kan race med. Og min bil er gået i stykker. Okay. Nej, det gør jeg forkert. Nej, så kører jeg forkert igen. Det er irriterende at køre forkert. Det tror jeg også godt seerne kan forstå. Altså skal vi bare vende på. Jeg tror de glæder sig til at se mig på min første med en ødelagt Lamborghini. Nå, der står han igen. De prøver at plukke mig ned, så jeg vinder. God plan, mand. Jeg tror heller, de vil prøve at nakke dit hjul, så du kan køre. Ja, det er nok lykkes lidt. Nej, den healede. Min bil healede. Lige noget lige når ens bil er healet. Se, wow, han tog ham. Lad nu være. Jeg har gået vundet. Nu er han faktisk i hovedet på mig. Junge, det er han altså ikke. Der er også prøvet at køre bil, ikke? Og den anden bane, der er meget bedre end den sidste. Kan du godt huske den? Shit. Han er jo syg i hovedet. Men jeg er stadig. Gider jeg at spille min første plads? Du er vandt. Continue. Ses YouTube.